Har du drømt om at være den, der får alt til at klikke? Som logistikøkonom bliver denne drøm til virkelighed. Du får muligheden for at arbejde inden for transportverden, både til vands, til lands og i luften. Hvis du skal fra A til punkt B, kan du så tjene et ekstra ved at stoppe i punkt C. Du får overblikket til at styre, kontrollere og kommunikere store mængder af vigtig information. Du kommer til at opleve fremmede kulturer og danne et godt netværk jorden rundt. For kun med brug af logistik kan brikkerne til sidst falde på plads.